Hallo så sammen og hjertelig velkommen til den sidste episode af Pontus Plus Plus. Ja, nu skal vi altså til det, folkens. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der er helt vild med den her Pontus Plus Plus serie, og jeg er også selv helt vild med den her Pontus Plus Plus serie, men den tager simpelthen så lang tid at forberede og bygge, og jeg har efterhånden indset, at jeg har ikke rigtig plads i mit schema og plads i mit hoved til at finde på nye ting, fordi jeg bruger så lang tid og så meget energi på det her Pontus Plus Plus. Og i forhold til, hvor mange der ser videoerne, så kan jeg nok ikke rigtig retfærdiggøre det længere, så vi er nok nødt til at sige farvel. Okay, vent lige. Stop lige det der sørgelige musik. Jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Okay, lad os komme videre. Og det betyder ikke, at jeg ikke nogensinde kommer herind på serveren igen. Og det betyder ikke, at jeg måske lige pludselig får lyst til at lave en video herindefra, hvis der er nogen, der foreslår noget et eller andet sjovt, vi kan lave sammen. Men det betyder, at det ikke kommer til at være en fast serie, som udkommer hver torsdag, som vi plejer. Jeg tror jo ikke lige, at vi går ind og sover, fordi det er ved at blive nat, og så fortsætter vi bagefter. Vi har haft sindssygt meget sjov herinde på Pontus Plus Plus, og vi har fået bygget helt vildt mange fede ting, og jeg synes, det har været så fedt. Og det har været så fedt at få bygget nogle nye ting. Jeg har fået forbedret min byggestil, mens jeg har været herinde på den her Pontus Plus Plus server. Og det synes jeg har været mega fedt. I dag synes jeg, vi skal tage og kigge lidt på de forskellige ting, vi har fået bygget og snakket lidt om dem. Og til slut skal vi selvfølgelig også have læst vores dagbog op, som vi startede med for et godt stykke tid siden. Men lad os tage det fra en ende af. Helt i starten af serien, der fik jeg bygget det her to-do-board. Og jeg må indrømme, det er faktisk et godt stykke tid siden, jeg har fået opdateret på det, fordi jeg begyndte at skrive de ting, jeg skulle lave på et Google Docs-dokument. Men der står simpelthen stadig nogle ting. Den her uldfarm kom vi aldrig rigtig i gang med. Den her kom vi i gang med, den er heroppe, det er Minecraft, men vi fik desværre kun bygget et hus, indtil videre i hvert fald. Så har vi den zoologiske safirhave, som er min safirso, som vi har nede i kælderen. Den blev færdig, og det er jeg rigtig glad for. Og så er der selvfølgelig en base med lager, som vi stadig er i gang med. Den fik ikke helt et tag, men i det mindste kom der loft indeni. Det ser jo sådan her ud indeni, og eftersom Optifine stadig ikke er kommet ud, har vi stadig firkantet glas. Og det er irriterende at se på. Det kan være, det er det, der har gjort, at jeg har mistet modet. Ingen ved det. Men der har vi simpelthen vores lager med alle vores fine ting. Og alt sammen i barrels, så det ser pænt ud. Jeg er ikke så glad for kister, de er ikke så pæne. Men vi har også vores safirfisk, vores dejlige safirfisk. Dem skal vi selvfølgelig også lige ind og sige farvel til alle sammen. De har været fantastiske, og når vi starter nye serier, skal vi selvfølgelig have andre fordele til kanalmedlemmer. Wow, lad os lige komme ud igen. Jeg vil meget gerne holde på, at hvis det er en fast serie, jeg har på kanalen, så vil jeg gerne have nogle fordele til medlemmer. Og det her har jo været en fast serie, så næste gang jeg får en fast serie, så skal der helt sikkert også komme en ny fordel. Eller minimum en i hvert fald. Det kan godt være, at jeg om et stykke tid laver en update på, hvad jeg har fået lavet herinde siden sidst, fordi det kan godt være, at jeg stadig kommer til at sidde herinde og lave ting og sager. Værsing, han livestreamer jo en gang imellem herindefra, og så plejer jeg jo at logge på og sidde og bygge noget i mellemtiden, fordi så har jeg ligesom en grund til at logge på, når der er andre på. Men lad os lige kigge på vores små haver her. Vi har vores enchanting haver, hvor vi kan enchante. Og herovre på den anden side har vi en bryggehave, som jeg faktisk aldrig har fået brugt. Har jeg nogensinde brygget en potion herinde? Jeg tror det faktisk ikke rigtigt. Skal vi lige prøve at lave en? Så kan det nemlig lige være, at jeg får et achievement lige til at slutte af på. Men jeg ved ikke, om jeg har det. Har jeg det overhovedet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det kunne være, at vi lige skulle det. Jeg har ingen idé om, hvilken potion det er, vi får lavet lige nu. Men jeg satte sådan en her i, og så kommer der et eller andet ud. Fire resistance. Okay. Der fik vi simpelthen lige et achievement, eller advancement, som det hed. Der var jo en video, hvor jeg fik advancement sammen med Trendnik, og det har nok været min yndlingspontus-video for den her sæson. Den var virkelig sjov at lave, og jeg synes også, at jeg fik redigeret den rigtig fint. Og så skal vi lige ned i vores safirso. Der præsenterede vi faktisk dem alle sammen i sidste video, så derfor har jeg ikke rigtig tænkt mig at gøre det igen. Men vi skal lige se hele den her lange gang, som er fyldt med buer til små dyr, som er navngivet efter kanalmedlemmer. Hold nu op, den er lang, og det har jeg godt nok også brugt lang tid hernede. Det har simpelthen taget så lang tid, og der har været uger, hvor jeg bare har siddet og lavet sådan fire buer, når jeg skulle forberede til en video, fordi jeg gerne ville ligesom ville catche op. Men den slutter simpelthen her, og så var det meningen, at vi skulle have villager breeding herinde bagved. Men jeg må indrømme, at jeg skulle nok have kastet mig over det der villager breeding nogenlunde i starten af sæsonen, fordi det er lidt overflødigt nu. Der er både butikker, hvor der er folk, der sælger ting, og nu har man efterhånden fået så godt gear, det er ikke rigtig nødvendigt at bytte sig til gode ting hos villagers mere. Så derfor så fortrydede jeg måske lidt, at jeg ikke på forhånd prædefinerede, hvor mange af dem her jeg ville have, og så byggede det ned i enden. Det skulle jeg nok have gjort, det kunne være, at vi kunne lære det til næste gang. I starten, der havde jeg en idé om, at jeg gerne ville bygge de her broer alle vejen, og jeg har også fået lavet et par stykker af dem.
og jeg synes faktisk, de er blevet rigtig fine. Men i en episode skulle vi navngive den her bakke her, og den blev navngivet efter en kommentar, eller flere kommentarer faktisk, og den hedder Rødtoppen. Og den er lidt sjov, fordi der er masser af bærbuske og masser af blomster, sådan så det er en bakke, der er blevet helt rød. Det var faktisk noget af det første, vi lavede. Jeg blev også ret hurtigt opmærksom på, at jeg skulle altså have nogle af de her pandaer, og så skulle vi have en hel masse pandaer, og det må man sige, vi har fået. Jeg har faktisk haft endnu flere pandaer, men jeg var simpelthen nødt til at få sat ild til nogle af dem, fordi vi havde alt for mange, så det måtte jeg jo få gjort noget ved. Jeg havde også lavet en pandashop her, men der har ikke rigtig været interesse for at købe pandaer. Eller det tror jeg ikke. Jeg har faktisk aldrig tjekket, om der ligger noget betaling. Det gør der ikke. Så der har simpelthen ikke været nogen, der har ville komme forbi og købe en panda. Og jeg har heller ikke fået transporteret alle pandaerne her ind i shoppen endnu. Men altså, det gør jo ikke så meget, når der ikke rigtig har været nogen. Det havde bare været spild af tid. Min portal inde i nettet, den er faktisk også blevet smadret, og det ligner lidt, der er en creeper, der har sprunget eller et eller andet. Jeg kan ikke huske, om jeg selv har ødelagt portalen, eller om der er nogen andre, der har haft ødelagt den, fordi den har stået i vejen for noget andet eller et eller andet. Jeg har faktisk ingen idé om det. Så nu hver gang jeg tager min netherportal, så ender jeg bare i spawn. Hvilket ikke er helt dumt. Det er faktisk okay. Vi har jo også fået navngivet en masse ræve og breedet en masse ræve. Og mange af dem, de er faktisk flygtet op herude. Skal vi tage ud og besøge dem? Der ligger et par stykker her. Den er ikke navngivet. Det her, det er Foxilly. Og den her er heller ikke navngivet. Så har vi et gravsted her til ræven Foxy. Han døde altså for lidt tid siden. Vi fik ham på en livestream, og så døde han 2 dage efter, fordi han simpelthen valgte at træde ind i et bål op i det her lille hus, som vi også skal op og kigge på. Det her, det er Emils store skib. Emil, det er min kæreste, eller min forlovede, om man vil. Og han har simpelthen bygget det her kæmpe store skib. Og på en livestream i sidste uge, der prankede vi ham og byggede en gris på hans skib. Det var faktisk rigtig sjovt. Åh, lad os lige hoppe herop. Au, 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 au. Der står her, grisen Hubert, Emil er en prutskid. Og det er nemlig alt det, der er sandt, der står på det skilt. Men lad os lige prøve at komme ud her i ørkenen. Rup. Prøv at se herude. Alle mine dyr, både mine bier og mine ræve, de er flygtet herud. Jeg forstår det ikke. Det er virkelig ræv, og det er ravioli. Og så er der også en masse uden navne. Og Mikkel Ræv, ja. Og der er en masse bier hernede, som leder efter et sted at komme af med deres pollen. Det er jo lidt synd for dem, kan man sige. Og herover har vi min yndlingsbygning, eller mit yndlingsbyggeri, som jeg har lavet i den her sæson. Og det er simpelthen min lille bikube, hvor jeg har bier indeni. Det er en manuel bifarm, som vi byggede for et par episoder siden. Jeg har også lige en kat og en papegøje, som jeg lige fik tidligere i dag. De har bare lige lov til at sidde her. Men vi har simpelthen vores bier, og der er 2 af de her binest udendørs, hvor dem, som bokker sig ud af firkanten her, de kommer til at bo. Og så kan vi gå ind her, det er en dobbeltdør. Og herinde, der har vi simpelthen alle de bier, som vi har navngivet. Det er Biduna og Bimse og Bianca og en, som ikke har navn. Og Bubi, der er simpelthen en hel masse bier herinde, og de er alle sammen vildt søde. Jeg tænker, at vi lige kan høste dem nu, hvor vi er her. Jeg har ikke lige nogen flasker med, så det bliver simpelthen honeycombs den her gang. Og den kan man altså også bruge til at lave nogle rigtig flotte blokke, som vi dog ikke lige får brugt lige foreløbig. Farvel, honey. Vi ses snart igen, bare ikke på YouTube. Her der har vi simpelthen min skeletfarm, og den har jeg faktisk stadig brugt ret ofte. Jeg kommer altid til at hoppe ned i det forkerte hul. Lad os lige komme herned. Sådan. Det var en spawner, jeg fandt tilfældigt, da jeg var ude at mine, og den var faktisk allerede claimet, men jeg skrev til dem, der havde claimet den, og spurgte, om de stadig skulle bruge dem, og det skulle de ikke, så den fik jeg lov til at tage. Lad os lige tænde lyset her, så vi kan se, hvad der foregår. Der har vi simpelthen en skeletspawner, og de skubber lidt til hinanden, men når man har stået her i noget tid, så kommer der altså en masse skeletter ned her, som man kan slå på. Det er sådan en rigtig lille, hyggelig farm. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at stå hernede. Men altså, det er jo ikke fordi, den er vildt effektiv. Men det gør nu heller ikke noget. Sådan, lad os få slukket lyset igen. Normalt så vil man sige, at man skal efterlade den med tændt lys, men eftersom jeg altid er så langt op på jorden, så spawner der ikke nogen, mens jeg løber rundt deroppe. Hov. Ej. Hov. Sådan, vi fik lige slået et sidste skelet ihjel. Sidste! Okay, nu løber vi, før der kommer flere ned. Okay, sådan. Farvel, så lukker vi lige døren. Jeg kunne lige høre, der kom et skelet mere ned. Ups. Men når vi er heroppe, så spawner de altså ikke. Så kan vi også lukke af her, så kommer jeg ikke til at hoppe ned ved en fejl. Og her har vi simpelthen min pillager-tæmningsstation, og den er jeg kommet til at ødelægge en lille smule, fordi jeg har skulle tage nogle pillagers op, og så transportere dem ind i byen derovre. Det er et stykke tid siden, der er kommet nogle pillagers forbi her, nok fordi jeg har dræbt dem alle sammen i forsøget på at lave raids, som ikke rigtig kunne lade sig gøre.
Så derfor så står der altså ikke nogen i øjeblikket, men vi har fået tæmmet en del over i byen. Og under den livestream i sidste uge, der var vi desværre nødt til at dræbe en af dem, fordi vi håbede på, at det kunne hjælpe på, at Raid Snake ville virke. Men det virkede ikke. Så vi har mistet Mr. Muskelbund. Her har jeg bygget sådan en lille efterårsdekoration en gang i efteråret. Der fandt jeg ud af, at man kunne lave de her græskar med sea pickles ovenpå. Eller det, hvad er det, de hedder? Hedder de sea pickles? Sirgurker. Dem kan man bruge som stilk på græskarne, og det synes jeg så hyggeligt ud, så jeg ville lave noget dekoration. Det er jeg faktisk rigtig glad for, fordi det ser en del pænere ud, når der er sådan lidt dekoration rundt omkring, og det ikke kun er praktiske ting og store bygninger. Jeg byggede også det her tårn i starten, og det er jeg faktisk rigtig glad for, men det var også rigtig svært at bygge. Jeg synes, det var lidt svært. Jeg skulle lige have min stil på plads og sådan. Men der kan man simpelthen komme op i. Jeg mindes, at jeg plejede at have noget vandelevator. Nej, det har jeg nok ikke. Så vil jeg ikke kunne komme ned igen. Okay, det giver mening. Men der er flere etager, vi kan hoppe op på, hvis vi har lyst. Og så kan vi simpelthen ikke hoppe ud af vinduet, fordi der er simpelthen stikkelsbær. Det er nok ikke stikkelsbær. Det er søde bærbuske, men jeg kalder dem for stikkelsbær, fordi de stikker helt vildt. Og så kan vi også komme ned igen. Her der har vi totempælen, fordi der var en episode, hvor jeg havde fået to kommentarer, hvor der var nogen, der uafhængigt af hinanden havde skrevet, at jeg skulle bygge en totempæl. Så det besluttede jeg mig for at gøre. Og designet det er inspireret af en gut, som jeg ikke husker hedder, men den episode, hvor jeg byggede det, der var simpelthen et link til ham. Og det her, det er lille hyggefis, du ligger der stadig. Hyggefis forsvinder aldrig, fordi hyggefis ligger altid på ryggen. Og så kommer man jo ikke nogen vejen, vel? Men herinde, der har vi simpelthen fiskefarmen, og den var jeg også rigtig glad for. Det er rigtig længe siden, jeg har fisket, fordi jeg har ikke rigtig givet at stå i AFK og fiske, fordi så skal jeg bruge min computer til noget andet, og så synes jeg ikke rigtigt, at jeg gider. Og så glemmer jeg at sætte den til, når jeg rent faktisk laver noget, som ikke er ved computeren. Og jeg er ikke sådan en person, som har min computer tændt om natten. Det kan jeg ikke. Jeg kan simpelthen ikke lide det. Men så kommer tingene herned, og så har jeg simpelthen kunnet sortere dem over i de her kister. Hvad har jeg af forskellige ting? Jeg har ikke nogen nametags, fordi dem har jeg hugget, fordi jeg skulle bruge dem. Men jeg har en masse bøger og en masse af de her. Og jeg har en hel masse ting. Prøv at se alle de pufferfish. Alle de pufferfish, vi aldrig får brugt. En ting, jeg også var super glad for ved den her bygning, det var, hvordan den ser ud nedefra. Den sådan hænger ud over den her skrænt, og man kan se, at de her sten er faldet ned fra skrænten, fordi jorden er simpelthen ved at forsvinde lidt under den her bygning, og det er faktisk overraskende, at den her klippe stadig kan holde for det her hus. Men der kan vi også se rigtig mange af detaljerne på den her bygning, og jeg er faktisk blevet vildt glad for den her byggestil, som jeg har prøvet at udvikle herinde på Pontus++ serveren. Det er helt sikkert noget, jeg vil tage med mig fremover. Den her bro byggede jeg i første episode, og der fortalte jeg om, at jeg havde planer om, at jeg ville pynte den her ravine, og det fik vi så gjort på et tidspunkt. Lad os lige prøve at hoppe derned. Vi har simpelthen et vandfald herover, som går derned, så vi ikke slår os, når vi hopper ned i selve den her ravine. Eller i hvert fald, vi har mulighed for ikke at slå os. Vi har også mulighed for at bare sige YOLO og hoppe ud i det hele, og så kommer vi nok til at slå os alligevel. Men der har jeg simpelthen pyntet med alle mulige stone bricks og cobblestone og blade og lamper og spindelvæv. Og så har jeg sat nogle støttepiller på, og vi har faktisk lavet en ekstra etage her, hvor man kan gå op på her. Prøv lige at se, og så kan vi faktisk gå herfra hen over den her bro og så over på den anden side af ravinen. Og så er vi simpelthen herover. Og så er der nogle små huler rundt omkring, hvor der er lidt seng og lidt bål og flere bål. Der er rigtig mange bål. Jeg kunne rigtig godt lide bål. Det kan jeg nok stadig godt. De går bare lidt under træet på. Så er der plantet et enkelt træ hernede, og der er også bygget en bro over her. Og der er faktisk flere træer nede i bunden. Det havde jeg faktisk glemt. Ups. Og så når vi vil op igen, så kan vi selvfølgelig tage den her vandfaldselevator, men vi kan også bare lige flyve op. Og jeg så lige det her skilt inde på lageret. Der står Værsingers base 1350. Og det er simpelthen et levn tilbage fra den gang, hvor hver gang Værsinger han livestreamede og var ude på eventyr, så kunne han aldrig finde sin base igen. Og så skulle han altid have koordinaterne. Så en dag så besluttede jeg mig for at skrive dem ned, fordi så kunne jeg hurtigt minde ham om det, når han spurgte. Og hernede har vi en masse små kattekillinger. Og det synes jeg faktisk er lidt synd. Nu hvor vi stopper serien, og vi ikke har flere safirdyr, vi skal navngive, kan vi så ikke lige slippe dem fri? Så kan det godt være, at de prøver at følge efter mig. Og så må vi måske sætte dem rundt omkring, men det er måske lidt trist, at de sidder nede i det her hul. Så lad os få dem alle sammen op at stå. Der sidder også nogen herinde. Op med jer. I må simpelthen godt komme op nu. Okay, nu skal vi have alle mulige katte efter os. Kom nu, små killinger. Åh, jeg har så mange katte. Sikke en dejlig katte, mis. Okay, så lukker vi hullet til igen, fordi så hopper de ikke derned. Fordi så hopper de ikke derned, sagde jeg lige. Det gør de så, men så må de jo gøre det. Det er sidste chance, du har for at komme op, ellers så kommer du ikke op. Okay. Når der sad en hernede, som ikke var blevet sat op. Ej, hvor strengt.
Det er jo simpelthen også sørgeligt. Okay, lad os lige få lukket af her. Så har vi alle kattene oppe. Så kan vi sætte dem forskellige steder. Vi starter med at sætte en her. Og resten, I følger bare med. Skal vi lige sætte en her også? Du kommer til at sidde der. Og så skal vi faktisk over og kigge på noget, som vi byggede på livestream i sidste uge. Der sidder også lige en kat her. Åh, jeg ved ikke, hvordan jeg skal få dem med hen over broen. I må ikke hoppe ned og dø, så går vi udenom. På livestream i sidste uge, der var der nogen, der spurgte, om jeg kunne bygge en café, så det besluttede jeg for, at jeg gerne ville gøre, og det blev til café kaffekoppen, og der var simpelthen en efterspørgsel på, om jeg kunne gøre sådan, så man kunne komme op og spise på taget af bygningen. Så det gjorde vi da selvfølgelig. Åh, du sidder der. Og så har jeg simpelthen fået lavet en lille tagterrasse, hvor man kan sidde og nyde sin mad. Jeg synes, vi skal sætte rigtig mange af kattene herover. Og vi fik ikke indrettet den her bygning, men det lovede jeg så, jeg ville gøre til næste episode, og det er jo den her episode. Det er desværre også den sidste, men det er der jo ikke så meget at gøre ved. Kom her ind, små misser. Der er simpelthen lidt plads til, at man kan sidde og spise her. Åh, vi kan sætte dem op i stolene. Ej, hvor cute. Kom nu, I skal hen og sidde og spise. Kom nu, kom nu. I kan godt. I vil gerne. Ja, ja, ja. Det ved I godt. Okay, hvis du sidder der, du sidder der, så skubber vi lige. Du skal spise middag med brødmis der. Kom så op med dig. Du sidder der. Du skal ikke vende ryggen til ham. Han er faktisk sød nok, når man lærer ham at kende. Og du skal sidde herovre. Jeg ved ikke lige, hvem du skal spise middag med nu. Men du skal i hvert fald sidde her. Hvor vil du sidde? Du vil gerne sidde her. Okay. Og dig, frøken Snehvide. Kan du lige komme lidt væk fra væggen, så jeg lige kan skubbe lidt? Ja. Ja, det er lidt irriterende, du gør det der, faktisk. Ja, lad lige være med det. Okay, du sidder simpelthen og skider i potteplanten. Det skal også være plads til. Hvad med dig? Skal du ikke ind og have en lækker middag på Café Kaffekongen? Næ, vent. Kaffekoppen. Har jeg sagt kaffekongen hele tiden? Det er min hest i Star Stable. Okay, lad os lige få dig ind og spise også. Det bliver simpelthen svært. Kan du ikke lige komme herind frivilligt? Tak. Mange tak for det. Du skal ikke sidde på bordet. Du skal ned og sidde på stolen, så du kan spise. Der kommer simpelthen kattemad lige om lidt. Næste gang jeg logger på, kommer der kattemad. Okay, herinde der kan man købe honningshot, yoghurt milkshake, bananmilkshake, blåbær milkshake og chokolade milkshake. Og jeg så det her trick med milkshakesene en gang, dengang sengene kom ud. Altså det med, at man kunne farve sengen, det så jeg på Reddit. Og så så jeg, at der var nogen, der havde brugt den som milkshakes. Og jeg synes, at dengang var det super genialt. Jeg synes, det lignede vildt meget milkshakes, men nu synes jeg ikke rigtigt, at det ligner så meget milkshakes. Jeg ved ikke, om de har fået retexture siden. Jeg synes i hvert fald ikke, det ligner særlig meget milkshake. Men nu har vi simpelthen den her lille kattecafé, hvor der bare sidder katte. Og er klar til at spise alt det, de får serveret en gang i nær fremtid. Så har jeg også fået bygget en sti hele vejen fra mig over til spawn. Og på vejen, der er simpelthen pas på krydsende dyr. Og så kan man så se, at der er sådan nogle spor her på vejen. Det var en lille sjov detalje, som der var en kommentar, der foreslog. Eller det var ikke kommentaren, der foreslog det, men personen, der skrev kommentaren. Dejlig person. Han foreslog, at vi skulle gøre det. Og så har vi sådan et pillagerstop, hvor man kan få noget malk, hvis det er, at man simpelthen lige er blevet fanget af en pillager og har fået bad omen. Ikke et problem for mig, fordi det havde jeg et problem med på livestream, at jeg kunne ikke få bad omen, uanset hvor mange af de her pillager-mænd, jeg dræbte. Altså dem med banner, ikke? Men jeg fik også lavet de her banner, dem kunne jeg ret godt lide. Det kunne være, at jeg skulle huske dem, og så gemme dem, og så bruge dem en anden gang. Men vi skal faktisk lige tage et break væk fra stien, og så skal vi over til Trendniks stald. Fordi Trendnik, hun stoppede jo også sin serie på et tidspunkt, og så uddelte hun faktisk sine ting til os andre resterende spillere her på serveren. Og jeg fik blandt andet hendes stald, hvor hun også havde lager i. Og der har jeg så valgt at sætte mine navngivede heste fra Star Stable over. Der er sølvregn, og der er gråskæg, og der er honningkage, og der er juveldanser. Der er tigerkaramel, og køer. Så er der minipirat, og snefrost. Og så er der Trendniks heste også. Hun har Supernova, Grandfather, Morningstar og Silver Mist. Så der har jeg simpelthen lige min heste her. Men Trendnik, hun boede jo også rigtig tæt på spawn, så gennem den her port, det er faktisk vejen ind til spawn. Og vores spawn ser jo sådan her ud. Siden sidst, der har Isco fået bygget den her honningfarm færdig. Og jeg er glad for, at han fik bygget en honningfarm. Han sælger dem til 3 diamanter per styk. Eller per stack. Det vil sige, at 64 af de her honningblocks koster 3 diamanter. Det synes jeg er vildt billigt, så det er en dejlig pris. Og så skal vi da lige gennemgå de forskellige shops, som jeg har bygget i spawn. Fordi jeg har bygget rigtig mange shops i spawn. Jeg har bygget flere, som aldrig nogensinde har haft nogle kunder. Blandt andet denne her bone shop, som jeg lavede med ting, som jeg har fået fra min skeletfarm. Og der er ikke rigtig blevet solgt noget. Og det er sådan lidt ærgerligt, ikke?
Min nyeste shop er den her blomstershop, som jeg byggede for et stykke tid siden. Der er heller ikke blevet solgt noget, men jeg synes faktisk, den blev rigtig hyggelig, og den var rigtig hyggelig at lave, også fordi jeg har lavet det her honning ned fra himlen, skulle jeg til at sige. Det er et loft, men der er simpelthen bare en masse blomster, og så kan man bare komme og købe dem, man har lyst til. Det er der så ikke nogen, der har, men det er forståeligt nok, men jeg er egentlig også bare glad for at have bygget den. Oh no! Skal vi lige prøve at dræbe ham her, pillagermesteren, og se om det virker? Ja, det virker stadig ikke. Jeg får stadig ikke bad omen. Og det er virkelig irriterende, men sådan er det. Nu skal vi heller ikke bruge det til noget en anden gang. Det kan være, at vi laver en serie på et tidspunkt, hvor det bliver noget single player, hvor jeg kommer til at lave noget raid. Og så kan jeg sikkert godt få bad omen. Jeg har læst mig til, at det med, at det er svært at få bad omen, det er nok en server ting. Så har jeg også bygget min røde panda genbrugsforretning, og jeg elskede den idé. Den har ikke sådan været super meget brugt. Vi har fået doneret én ting, og så har der været to kunder. Værsinger, han købte Aliens Panda Pyjamas, og jeg tror, det var Kova, måske, der købte Værsingers et eller andet. Han havde sådan en rødt kostume, som man kunne købe, og så kunne man få med i prisen, at man fik lov til at dræbe Værsinger. Og det var derfor, han købte det. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvem det var, der købte det, men det skete på en af Værsingers livestreams for et stykke tid siden. Og vi fik faktisk også på et tidspunkt doneret en elytra, og den blev faktisk købt. Okay, nu sidder jeg her og lurer. Vi har kun haft én kunde, vi har kun fået doneret én ting. Det har faktisk været lidt mere end det. Men jeg endte med på et tidspunkt at sætte alle tingene til at koste én valgfri item, men det har altså heller ikke lukket kunder til. Man kunne ellers have fået K-Trans klubridehjelm for et stykke cobblestone, hvis man ville det, men det var der ikke nogen, der ville. Men det var super sjovt at navngive alle de her ting, og I var rigtig gode til at komme med kommentarer til, hvad vi skulle sælge. Vi har blandt andet Anas gamle hårbørste og AP's elskede badeand, Anders KJ's petroleumslampe, der er simpelthen så mange gode ting. Men dem skal vi også sige farvel til. Jeg blev helt vildt glad for den her røde panda, jeg byggede op på toppen. Jeg synes, den er så sød, også selvom folk siger, det er en ræv. Det er ikke en ræv, det er en rød panda. Jeg fik jo også en panda til at komme herover i spawn, fordi jeg synes, der skal være panda-stemning alle vejen, og det er simpelthen spawn pandaen tofu. Spawn pandaen tofu har simpelthen lige fået en ven. Den var der ikke lige før, var den det? Nu er der simpelthen en sportgris også. Ej, hvor hyggeligt. Og så har jeg også min netherbutik, hvor jeg solgte netherting, og den blev jeg også ret glad for. Den var hyggelig. Og det var faktisk Værsinger, der kom med navnet. Lad os lige komme ud igen. Netherus. Det er ligesom Toys R Us, det er bare med netherting. Og der har jeg simpelthen solgt et par ting og sager. Det er faktisk den eneste af mine butikker, der sådan rigtig har solgt lidt. Lidt. Okay, jeg har ikke været super god til at vælge ting at sælge, som var noget af det, som folk gad at købe. Og det har jeg ikke så meget imod. Jeg har selvfølgelig været lidt fattig hele sæsonen igennem, men det gør ikke så meget. Jeg har jo haft det sjovt i mellemtiden, ikke? Her der har jeg simpelthen mit Beduna-studeri. Og i starten, der var folk ikke opmærksomme på, at der skal være 3x3 portaler, fordi ellers ville hestene dø. Og derfor de mange første heste, vi fik solgt herindefra, de døde simpelthen på vejen. Men så har jeg fået fyldt op, og alle sammen har selvfølgelig også fået navne efter, hvad I har foreslået som kommentarer. Men det var lidt som om folk mistede modet, da de mistede deres første heste. Og det er lidt ærgerligt, fordi heste er dejlige. Det her det er faktisk Værsingers hest, som han købte. Det er Brumbasse. Men han har ikke lige været at hente Brumbasse. Altså tænk lige på, hvem der skal fodre Brumbasse, når jeg er væk. Og her ved siden af, der har vi simpelthen min bambusfarm. Det var også noget af det første, jeg byggede herinde. Det hedder Bedunas bambusmarker. Det havde jeg selvfølgelig lige glemt. Men det er simpelthen, hvor man bare kan komme og høste bambus. Den her er simpelthen placeret uden for indhegning, og det skal den ikke. Det kan vi ikke have. Fordi bambus er jo rimelig let tilgængelig, når man først har fået det første stykke. Så derfor så tænkte jeg ikke, at det var noget, jeg ville tage penge for. Oi. Med netherbutikken her, jeg kan huske, hvor meget det her tag, det drillede mig, og få bygget det ens på begge sider. Det var virkelig svært. Men jeg synes, det lykkedes ret godt til sidst. Det ser sådan rigtig flot og buet ud. Det er sejt. Og her, der står Anas efterladenskaber. Hun døde, dengang vi var i End, og så var der en, der samlede hendes ting op og satte dem her. Og hun har simpelthen ikke været forbi at samle dem op. Hun har også startet på efterskole, og der går hun stadig. Så det er lidt ærgerligt, at de stadig står der. Jeg kan høre en zombie her et sted. Men den her kat, det er faktisk min. Og jeg kan ikke skubbe den ud, og jeg kan ikke få den til at stå op, så den kan følge efter mig. Så den har simpelthen bare siddet der i så lang tid. Og man nænder jo ikke at dræbe den, vel? Så det er bare portalkatten. Og så har vi min indgang til mit domæne, min by herover. Og så har vi selvfølgelig vagtkatten Veronica, der sidder og vagter, eller holder vagt ved indgangen, men vagter ikke et ord. Hun holder vagt ved indgangen til Christine. Og Christine kaldte jeg den jo, fordi der er altid spawnet pillagers på vejen over til min base. Og det var også derfor, jeg byggede det her lille skur, hvor man kunne stoppe og tage en spand mælk, hvis man havde lyst eller havde behov for det.
Og det sidste byggeri, vi skal kigge på, det blev jo aldrig rigtig færdigt, men det var jo Minegrove, hvor jeg prøvede at bygge Furgrove fra Star Stable her i Minecraft, og så kaldte vi det for Minegrove. Og den skulle jo beboes med de her pillagers, som var blevet gjort tamme, fordi jeg havde ligesom lavet dem bruge deres crossbow, så de ikke havde noget at skyde med mere. Og det her, det er Gurly Bob den anden, og Gurly Bob den første, der faktisk død. Hende har vi et gravsted til herovre. Jeg fik bygget muren sådan nogenlunde, så fik jeg bygget indgangen, og så har jeg fået bygget den frisør, som er i Star Stable. Og det var egentlig, hvad jeg nåede. Det var lidt svært, fordi det med at bygge sådan nogle bygninger og kigge efter, det er noget, der både er svært at optage, men det er også svært at lave på stream, fordi man skal sidde og kigge på et billede samtidig. Og faktisk flere billeder, fordi man skal jo veksle mellem forskellige vinkler og sådan. Så jeg synes, det var lidt svært, så derfor så nåede jeg altså ikke lige videre. Men jeg havde rigtig store planer for den her by, og jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at der ikke er sket mere med den. Det kan være, jeg er mere motiveret til at bygge mere på den, når jeg ligesom ikke skal optage samtidig. Og så kan det være, jeg vender tilbage og viser jer et færdigt projekt på et tidspunkt, men det må vi jo se på. Farvel, Mr. Megabryn. Jeg håber ikke, at du savner Mr. Muskelbund for meget. Og det var så det sidste, jeg lige ville vise jer i den her rundvisning, og til slut skal vi selvfølgelig lige have læst vores dagbog. Den ligger her, og det var faktisk en kommentar, der foreslår, at vi skrev en dagbog på et tidspunkt, så vi har kun gjort det siden episode 16. Men der står, kære dagbog, i dag lavede vi et mørkekammer, hvor vi kan smadre skeletbanditterne og hugge deres egen dele. Det var en god dag. Det er selvfølgelig vores skeletfarm, jeg snakker om her. Episode 17. I dag sagde vi farvel til Trendnik og blev samtidig staldejere. Derudover satte vi ild til Værsingers base. Det var magisk. Det var der, hvor Trendnik hun stoppede sin serie, og der fik jo hendes stald og fik en masse af hendes ting. Og så var jeg over at pranke Værsinger ved at sætte ild til hans base. Det synes jeg var lidt sjovt. Episode 18. I dag tog vi skeletbanditternes knogler og lavede en butik, hvor vi sælger dem i spawn. Vi fangede også Iggy den langsomme og gav ham et hjem, hvor solen ikke brænder ham af. Jeg har faktisk ikke kigget på Iggy den langsomme. Ham har vi glemt at sige farvel til. Lad os lige gøre det. Iggy den langsomme, han står jo herinde. Han er simpelthen en lille gut på en kylling. Og jeg synes faktisk, det har været lidt hyggeligt at have ham stående derinde. Farvel, Iggy. Episode 19. I dag fejlvurderede vi situationen og blev meget ned af en gal wither. Vi mistede et par venner i forsøget. Vel i fred, Jernhenrik, Jernkæmpen og Jernen bag det hele. Derudover fik vi endelig tag over hovedet. Og det var selvfølgelig den episode, hvor jeg sammen med min kæreste Emil prøvede at smadre en wither, og vi døde. Men det lykkedes til sidst. Men vi mistede altså vores Iron Golems. Episode 20. I dag fik vi endelig gjort noget, som vi satte os for at gøre i episode 1. Vi fik gjort ravinen pæn. Derudover lavede vi sjov med Anders K.J. og fik en snoretur af en gris. Sikke en dag. Åh ja, det var tider. Det gik helt amok med den gris der. Jeg satte mig op på den, og så snurrede den bare mega hurtigt rundt. Det var faktisk lidt sjovt, men også lidt kvalmende. Episode 21. I dag svarede jeg på en masse af jeres spørgsmål omkring alt og intet, og så fik vi givet hjem til ikke mindre end 4 safirdyr. Note til mig selv. Husk at dobbeltsikre flugtbanditten Freja Sund. Jeg har ikke fået dobbeltsikret Freja, men hun er ikke flygtet siden. Episode 22. I dag byggede vi et par totempæle, og så fandt vi ud af, at vi kunne gøre den sure pilcher glad igen. Snart er det tid til endnu flere venner. Livet er skønt. Og det er selvfølgelig de tæmmede pilchers, vi snakker om her. Episode 23. I dag gav vi her pegefinger et navn, og så startede vi projekt Byg Furgrove fra Star Stable, hvor det er meningen, at han skal bo sammen med sine venner. Derudover mødte vi nogle nye safirdyr. Ja, så det kan godt være, at de kommer til at bo lidt tæt i det ene hus, der er. Men de har et hus, og de har en by. Episode 24. I dag fik vi nye beboere i Minegrove, og så fik vi endelig lavet safirzonen færdig. Derudover har vi også pyntet op til jul og lyttet til god julemusik. Det er lidt sjovt, det var i episode 24, vi pyntede op til jul, fordi det er jul den 24. december, ikke? Men det var også rigtig hyggeligt, det med at pynte op til jul. Episode 25. I dag rejste vi over 10.000 blok for at finde bier. Da vi kom hjem, byggede vi en stor bikube, hvor vi har lavet en bifarm i, så vi kan få masser af honning. Derudover fik vi sat lidt pynt på træet i spawn. Det her har altså også været en af mine yndlingsepisoder, fordi vi fik lavet den her bikube, og vi fik nogle nye dejlige bier. Bierne har virkelig været en dejlig tilføjelse til Minecraft. Og den sidste side, vi har, det er episode 26. I dag startede vi det nye år med at bygge en blomsterbutik, så er vi klar til foråret. Derudover præsenterede vi safirzonen for dem, der ikke har set den, og så fik vi nye beboere i Minegrove. Og så kan vi jo passende nok lige tage bogen, og så kan vi skrive et dagbogsindslag mere. Episode 27. I dag besluttede jeg at sige farvel til Pontus Plus som fast serie på kanalen, og derfor brugte vi hele episoden på at besøge alt, hvad vi har bygget og sagt farvel til det. Det har været en fantastisk tid. Nu er det tid til nye eventyr. Og det er nemlig sådan, det er. Lad os sætte bogen på plads.
fordi nu skal vi jo finde ud af, hvad der ellers skal ske på kanalen. Der kommer ikke til at starte noget nyt lige med det samme, fordi lige om lidt, der tager jeg på ferie. Jeg har virkelig fortjent en dejlig badeferie, og det skal jeg endelig på, sammen med hele min familie og Emil selvfølgelig. Og det bliver så dejligt. Derfor så har jeg forudoptaget nogle videoer, blandt andet med nogle nye spil, som kommer på kanalen i næste uge. Og i næste uge har jeg jo så ikke tid til at optage noget til ugen efter, så derfor så går der i hvert fald et par uger, før jeg får taget stilling til, hvad der skal komme af nye serier her på kanalen. Jeg prøver at prioritere, at jeg altid gerne vil have et eller andet Minecraft, og nu hvor vi lukker det her, så er der ikke noget Minecraft, men jeg håber at kunne komme i gang med noget modded eller noget et eller andet i den nære fremtid. Og hvis I er hyped for det, så vil I super gerne skrive en kommentar omkring det. Men indtil videre, så kan I glæde jer til næste uge, hvor der blandt andet kommer House Flipper, og der kommer Horse Riding Tales, og der kommer faktisk et tilbageblik til et gammelt Harry Potter-spil, som jeg engang spillede, da jeg var barn. Det bliver super sjovt, og jeg glæder mig til at få lidt ferie. Jeg kommer også til at optage materiale til en vlog her på ferien, og så håber jeg, at jeg får noget godt materiale, så jeg kan få klippet det sammen til noget lækkert, og så kan I få lov til at se det, når jeg kommer hjem. Det er ikke 100% sikkert. Jeg ved selvfølgelig ikke, om der er et eller andet, der kommer til at gå galt eller sådan noget, sådan så vloggen ikke bliver til noget, men min intention er at lave en ferievlog, og jeg håber, at det kommer til at ske. Hvis du kommer til at savne den her serie, så må du super gerne skrive det som kommentar, og skriv også gerne, hvad du ellers har lyst til, at jeg laver her på kanalen. Hvad end det skal være en modded serie med et bestemt mod, eller om du hellere vil have andre spil, nogle nye spil, som jeg måske ikke har prøvet før. Skriv gerne, hvis du glæder dig til, at der kommer House Flipper eller et eller andet. Hvis du har nogle tanker, så skriv det. Og ellers så vil jeg gerne sige tusind tak, for at du har fulgt med i den her serie. Det har været super fedt. Jeg har virkelig udviklet mig personligt og udviklet mine byggeskills her, mens jeg har lavet den her serie, og det har været så dejligt at lave den for jer. Jeg håber, jeg kommer til at give jer en opdatering en eller anden dag, men nu må vi lige se, hvor meget jeg får spillet herinde i mellemtiden. Men hvis du kunne lide den her video, og hvis du kunne lide Pontus +++-serien, så smid gerne videoen et like, og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!